har han altså. Jo, men så har vi to mænd til at slå på dem. Ja, det er rigtigt. Jeg har lavet nok op kill, nej, don't knock kill, eller hvad det hedder, vi kalder det bare vi kalder det bare Superman Punch. Superman Punch, ja. Ja, det kalder vi. Ja, jeg har fået et par pants. Ja, og jeg fik en, jeg havde en duel, hvor jeg havde en sickle, og han havde en pan. Jeg vandt, det var fandme... Panden er fandme det bedste weapon in the game, fordi den giver en der satisfying lyd, når man slår ind noget vand. Ja, men den giver også 50% damage om 2 hitter, det gør de andre ikke. Yep. And, det svageste våben på det her spil her, det tror jeg nej, det er machete'en. Machete'en simpelthen? Ja, det er den, der giver, den giver 40 eller sådan noget damage. De andre, det giver omkring 45. Prøv at snakke. Nå, Geo. Geo. Ja. Det er Geo Fulfar. Kan vi ikke godt nå en Geo? Talk. Men vi skal nok release lidt, inden vi er... Det er en. Vi burde bare kunne 126 hele vejen. Ja. Ja, sagt. Så længe det ikke er, vi kunne bare gå op i bygninger eller containers. Bygninger. Sure, let's try something new. Ja, ja, bygninger, det er også helt klart. Er det nu? Jeg hopper nu. Nej, det er sgu lige med. Du nej. Du går ikke hospi, nu går vi fem over i de små. Nej, jeg siger ikke, at jeg ikke kunne gå hospi. Jeg sagde, at vi ikke kunne gå hospi. Og så sagde jeg, en container, eller hvad? Nej, bygningerne. Vi tager bygningerne. Rød marker. Rød, hvad for noget? Rød marker. En rød pil bare. En rød plet. En stor rød, ja. Med tre bygninger. Nå, nej, vi snakker om kortet. Vi snakker bare om bare at tage bygningerne herovre. Ja. Vi har tre røde bygninger herovre. Jeg har lige ræbt det. Mm. Ja, det var dem, jeg snakkede om. Dem må ryge tag i. Der er nogen, der lander ansider vandet, ser du til. Men vi har også... Ja, det kan bare være, det er Straggler og FK, der flyver ud helt ude vestpå. Nej, der er en land omkring Hosby. Dem der er derovre mod... hvad hedder det? Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg ved det, ikke? Ja, der er en der fra. Hvis du ved, hvor FK er landet, så point mig lige til den nærmeste bil. Jamen, FK'en, den er... Er egentlig... Ja, det ved jeg godt, du er på det sted, jeg var også. Ja, jeg har også lige valgt mig et højt. Regnlig med, at jeg havde de her tre for mig selv, tænkte, nej, det må da være nok. M4, there is nothing better. Men så kom støvsugeren. Once I get some shit on it. Og tog det hele. There is something better, once I get some. M4'erne er dejlige at have. Fik jeg lige en meldetøv ved Vestløb 3. Jeg fandt lige en Skyl, hvis der er nogen, der er interesseret. Jamen, du har en M4? Ja. Kan vi heller have M4'en, det vil jeg. Når jeg engang er færdig med det her hus, så kunne jeg da godt lige kigge forbi. Åh, hold også M4'en. Ej, far, det er en backpack level 1 herovre, hvis du vil have det. Ja, jeg kommer. Backpack level 3 i anden afdeling, jeg tjekker. Så er vi klar til at loot drengene. Jeg fik kun level 2, men jeg fik level 3, og det hedder det chest. Den med level 3. Så det er jo fint. I am Death Punk. Holy shit, du er decked out, Søren. Ja. Skal jeg lige give dig min level 3? Jeg fandt lige en suppressor til en sniper rifle. What? Hvis vi finder sådan en, drengene. Så skal jeg... Det være rart. Ja. Hvis jeg også finder sådan en i det her hus, I am gonna lose my shit. Jeg kan altså godt bruge noget vand. I am actually gonna lose. Jeg ved altså ikke, hvor de der random, eller de der evasion keepers er, for det er jo to steder, hvor det faldt to grupper ned langt fra hinanden. Og de, jeg sagde, der var nogen af dem, der ikke var FK, for der var nogen land omkring Hotsby. Ja, men det er dem, der ikke er FK, men det er... Er Skyl? Det er ikke de to. Er Skyl, eller hvad? Far, hvad var det, du ville finde? Jeg har ikke sgu da fundet en rest level 3, for bare en lort smag af den. Har du også fundet den? Og det her også. Så er vi besties. Hvor skal vi hen? Ja, ikke kill yourself. What? Fortsæt med at loot, du. Hey, jeg fandt din suppressor til en sniper. Det har jeg også. Så skal jeg bare finde to snipers. Ja, så er vi snipes. Jeg stemmer for os med Martin og holdet. Og jeg fandt en level 8 scope, så nu, hvem er det ikke for en level 8 nu? Jeg kunne være ved næste uge. Jeg har brug for en sniper. Ja, det har du. Hvad siger du? Du har ikke været nævnt. Nej, tag den, så går jeg over i dem her. Det er fint. Jeg kan godt klare mig selv. Jeg har en level 8 skåb på min skar. Øj, der er nogen foran mig. Skyld. Jeg putter et hit i ham, måske to. Hvorfor er den også på auto fra starten af? Er de langt væk? Nej, de er over første barn. Born, skulle jeg lige til. Første lader. Har du set, hvor langt væk vi er fra dem, sådan det er du med, far?
Nej, endnu en skyle. Jeg tager skud. Jeg har en AKM. Jeg har en Uzi med 65 skud i, inden jeg har. Jamen, så bliver tilbage. Bare læn dig tilbage, og så se, hvordan det bliver gjort. Nej, jeg er fucking fækker. Jamen, det har du gjort mange gange, så hvorfor ikke også nu? Altså, hvis han ikke gider hjælpe mig... Endnu en skyle. Der ligger tre skyles i den bygning her. Hvis han ikke gider hjælpe mig, ikke? Så er jeg da ikke brug for at sætte. Jo, jeg kommer nu. Jeg har også jeg tror at lande på det her tag ville være fucking guldvin. Jeg ved ikke rigtigt, men han gemmer sig ind i det der, og jeg sidder, og jeg er pinnet, og han er pinnet. Vi har pinnet hinanden. Ej, hvor jeg ønsker, at det der first person snart kommer. For nu sidder jeg bare her og venter på hans makker, og kommer og nakker mig. Fuck. Hvor er det? Jeg er løbet. Fucking tre skyles i samme bygning. Han er over, den, han er over i den første bygning, far. Vi skal fucking løbe under mod, så det var over til de andre. Det er ingen grund til at gemme. Oh, I er derovre. Ja, det er der, sagde de langt fra os. Nå. Tror du, vi kan tage dem? Og det kan de godt. Skal vi, er det nogen, der er lootet der hernede? Ja, det har vi jo gjort. Oh, kæft, jeg mangler en backpack lige nu. Det er helt vildt. Jeg tror, han slikker sår ham. Hvis jeg kun ville, jeg skære lidt af min energi dernede. Ja, den anden bygning er jo der. Hej, hvor er han? Han slikker sår ham. Det er jo ikke, hvad jeg har savnet, jo. Den er jeg vel ud af, mener. Nå, jeg har kun taget det ene højhus. Nej, vi er nu i tavn. I tower. I tower? Vi har kun været i højhusene. De tre højhus, okay. Der kan brække her, vi er ikke taget videre. Det gør en backpack her, Næsben. Jamen, jeg har også lige fundet en. Som sagt, pas lige på mod øst, det er der, de er. Den anden squad. Jeg kan i dem hus, der er udenfor. Finder jeg et scope, så skal jeg nok gå ud og skyde efter dem, men det har jeg ikke endnu. Hvor er det, jeg har en scope til hvad? Våben. Jamen, hvor man scope til eller om? Er det lige meget? Anything. Lige meget. Noget, der ikke er ansigterbøjt. Noget, der ikke er ansigterbøjt. Gotcha. Altså, jeg ved jo ikke, hvor I har vand her, så jeg kunne det er tre højhus, så er ligesom dem, jeg står ved. Det er det eneste sted, vi har været. Nå, det er ikke en ski i det her hus, ja. Hvem er det, jeg slutter? Det ene stormer lige direkte op til mig. Der, hvor jeg er. Har jeg vendt det ind? Smut. Nej. Nej, det har jeg ikke, kan jeg se. Jeg har en vest. Det har vi. Og en rygsæk ind. Det er der mange lidt. Nej, jeg har fundet. Og du har fundet. Jeg går lige op på bjerget, og så holder jeg lige øje med de der packs. Jeg har ingen hjælp. Har du noget, jeg kan bruge til at se med mig? Nej, desværre, jeg har ingenting. Jeg har kun en 8-scope, og den har jeg selv. Det er det eneste, jeg har. Jeg har ikke engang nogle små ting. Jeg har ingenting. Jeg har ikke engang en hjælp, som jeg kan se. Hvad er det for et level vest for? Det er bare etter, begge to. Nå, og etter og... Ja. 4-scope. Åh, oh, yep. Så er Søren hamsteren her. Hamster. Jeg kommer, Det er faktisk så det eneste, det var så de der vester og hjelm. Vi skal bare til et sted nu. Ja, find hey, jeg fandt lige en red dot. Nice. Jeg kommer fra. Ser du? Jeg kommer efter fire. Jeg er med her. Kommer efter fire. Jeg ved ikke, om vi kan komme af her, eller? Det kan jeg ikke. Nå, er det nogen, der har en fartøj, vi skal altså afsted nu? Ja, nu kommer jeg så klar herude. Vi skal over broen, drenge. Er I klar til det? Mange tak. Alright, vi skal bruge en bil, boys. Ja, vi skal over broen. Har du set den over der? Nej, men modsatte retning, der venter det en squat på fire mand på os. Vi skal da være klar til hurtigt. Og jeg har ingen loot. Jeg har ingenting. Jeg har kun det gevær, jeg har her. Det er det andet. Jeg har en Uzi. Som sagt, tre skyles samme bygning. Jeg landede der. Called it out. Ja, ja, men jeg bare samlet dem op. Jeg fandt lige en 8-scope til. Altså, hvor mange 8-scope skal jeg finde? Det ved jeg ikke. Finder du nogle sniper, så bliver det interessant. Det har jeg ikke fundet endnu. Hvor er der finde våben, så? Jeg gad godt at finde bare en hjelm. Er det for meget for langt? Jeg gider ikke engang at have det der. Jeg gad godt finde en bil. Ja, det vil jeg da også gerne finde. Ja, jeg leder. Masser af rygsæk og... Vi skal i gang nu, ellers så bliver vi fanget. Ja, ja, jeg er i gang med at lede. Ja, men det er heller ikke dig, jeg snakker til. Hvis du er i gang med at lede, så er det nok ikke dig, jeg snakker til, så. Så nok, ja. Med sådan en far for eksempel. Han er jeg fandt også lige en 4x herover. Lol. Jeg har brugt bygget, hvor far du skal finde bilen. Fik jeg nummer 2 våben. Ja, og det ligger en hjelm her, hvis I mangler. Ja, men jeg har ikke tid til. Jeg er i gang med at finde. You know what, Esben? I'm in. Det er level 2 hjelm. Han er længst bagud. Kom så, ja, det. Faren. Okay. Far, vi har ikke tid til det her. Pjatter. Lasse, din Uber, han er ankommet. Jeg er kommet. Jeg nægte simpelthen at dø. Skal på Esbens motorcykel. Ja, ja. Jeg har ingen match til det her passer. Jeg går ind og læser en af jer og henter den næste. Nej, jeg kan ikke tage en anden våben. Det er jo, hvis du bytter ud med en, så gør du. Det kan jeg ikke, jeg har da en våben med ryg, hvorfor fanden kan jeg ikke på den? Det er fordi, du sidder bagover motorcykel. Ah, okay.
Du kan kun skyde med et håndsvåben. Ja, det har jeg også. Jeg griner så meget, hvis de falder lige dig, at de i en eller anden fælde, det bare står og venter på den. Så er jeg den første, der leder efter skib. Nå, det var egentlig lige sejlet forbi. Vi skal have virkelig have travlt, kan jeg se. Ja, vi leder også efter en, hvad hedder det? Det kan være, at de skal i gang med min, tømme. Efter et større køretøj. Ja, også det. Nå, når vi er i sikkerhed, så har jeg en 4X til en eller anden, der vil have den. Ja, tak. Jeg har en klatnav her, det er det ikke. Er det nogen, der kan bruge noget 8X? Nej, de skyder her, der var fuld skrald over. Jeg vidste. Hvor skyder de fra? Sådan siger jeg. De husker ikke, hvad vi... Ikke relevant for smart, men... Nå, Lasse, hop bag os og løb herfra, jeg skal tilbage hente de andre. Ja, ja, ja. Bare lykke sikkerhed. Det er der, jeg vil gemme. Her omkring, rød marker. Jeg skal nok overleve. Jeg har kun 10 skud til den der. Ja, måske. Det er ingen ting, jeg har. Men bare gem dig. Jeg skal bare ikke dø. Du siger, de hus, der ikke kørte forbi. Så jeg skal bare den her vej. Væk fra de suckers. Jeg bliver jo ramt. Jeg har jo dealer det stadig. Ja, det gør jeg også. Det kommer jeg også til. Jeg har healing til det, så mig skal... Nå, hvem har mest healing, kørende? Jeg har ikke noget healing, kørende. Jeg har kun boosts. Ja, jeg har det hele. Martin? Hent ham. Han er længst væk. Der kan jeg ikke komme igennem. Søren, kan du komme herom? Jeg kommer ned på den anden side af vejen her. Bare lad være med at offre. Nej, jeg hopper bare med, Esben. Det er spild af tid. Yep. Jeg kan køre. Vi skal lige undgå et lille hus der. Lille hus. Der var der sad nogle folk. Grøn omkring røde marker. Oppe i Sniper Tower. De er nok løbet, ikke helt. Åben. Åh, det var fandme smukt da. Jeg kunne ikke engang sige noget, så begejstret var jeg. Shit, man. Jeg ventede bare på, at jeg skulle dø der. Well driven. Du er på den nu af vores transporterroller. Jeg har smidt det eller andet her, Martin. Jeg ved ikke, hvor du bruger det. Ja, på vej om. Har du smidt eller andet, så ligger der bare lidt lort. Jamen, ja, det er det, jeg har smidt eller andet. Kommer du og savner mig op, Esben? Ja, eller? Jeg skal lige poppe noget healing også selv. Okay. Jeg mangler noget skud til min S12K. Det kan jeg desværre ikke hjælpe. Din autoshot i. Jo, her, værsgo. Jo, det kan jeg faktisk godt. 20 skud, nej, tror jeg der. Jeg bruger dem selv. Jeg har kun 5, men... Bare tag de 20, jeg har så gæt dig her. Så. Okay. Jeg bruger ikke shotgun til noget. Jamen, det er jo det eneste, der har jeg kunne finde, jo. Ja, men... Så har jeg min lille hus i det. Ja, du har også. Så har jeg 5 skud i det. Du har sagt en flyvelser, som jeg gav Martin. Sure. Ah, det tør jeg lige igen. Det gik godt én gang. Ingen grund til at lege med den. Jeg har brug for det. Har du gemt den hjelm et eller andet sted for? Nej. Du har den her 4X. Men det er, hvor jeg var inde. Det er den sidste bygning, hvor jeg så jer i det. Det var level 2 hjælp. Ja, det ved jeg godt, men jeg var jo langt væk fra dig. Skal jeg gå på jagt efter en bil? Her har du 4X, Esben. Hvor mange ting og sager til healing og sådan noget? Her er det 5'er. Her er lidt energidrik. Her er det nok painkillers. Er det nok? Det er fly heroppe, eller hvad? Kan det ligge noget her ved fly? Nej, det kan jeg da ikke. Jo, det kan du måske godt, men det ligger der i lort. Vent, Lasse, manglede du skud til shotgun? Nej, jeg har fået lidt. Han har fået 20 af mig. Har du ekstra dele til shotgun? Han er lige smidt en masse, fået, så tror jeg, han har. Det er en psyker, han bruger, Esben. Han skal bruge AR-ting. Ja. And never mind. Det er alle de ting, du ser, Esben, det er hans lort. Nå, skal vi helt... skal vi op til Starper nu? Det er lang tid siden, jeg har haft en kamp deroppe, der. Det er det ikke for mig, Esben. Nej, vi havde en for nylig, den er rimelig godt. Okay. Ja. Endte muligvis med en sejr. Muligvis. Ja, var det dem? Ja. Muligvis, det endte muligvis med en sejr. Hvorfor kan jeg aldrig bare... Var den igen? Eller ikke helt, den endte mere herovre, over ved det der. Fandt jeg lige en 8 eller en 2'er scope? Var det den, vi vandt? Ja, det var fordi vi gemte os derinde, og så kravlede vi op af bjerget der. Så nogle sejre for os, som vi skød. Kom helt op, og så havde vi dem, der var lidt højere på bakken, som havde splittet sig op. Alright, så er dem knippet. Er det nogen af jer, der vil have en 2'er skub? Kan I bruge det til noget?
Jeg har 4 kørende, så det... Jeg har en 300. Jeg har en... Jeg har 2-8 og en 2 og en red dot. Jeg venter bare på min sniper. Og en hjelm. Bare en motorcykel, det er også fint. Var det ikke der nede ved den ene gang? Jo, det er der, hvor de har... Ja, ja, det er der, hvor jeg kender det der sted der. Ja. Ja. Vi rønner lige ind i en røg. Nej, den er lidt langt væk. Den når vi engang over til, hvordan den er. Jeg skal bruge målsøgen til at finde en nyt bil. Det ved jeg ikke. Skal jeg kunne lidt med til det høje, eller hvad? Nej, du kan bare løbe lige ud. Du skal nok nå at stoppe. Skal den ikke det? Og nå at stoppe. Ja. Ja, ja. Du må også godt lave en til mig, hvis der. Det er bare ikke den linje, jeg bruger. Jeg skal have en. Hvad? Ja. Ej, men vi er på den side, hvor det blå bevæger sig. Ej, det er det. Lidt langsomt. Kan du også bruge en sådan? Lidt langsomt. Hey, det kommer nok bagved. Jeg ved ikke, hvad det er, hun laver til dig, men jeg vil gerne have det. Ja, jeg kigger. Jeez. Jeg kan ikke se ham. Nu er jeg også... Er det nogen, der har 5 og bønder? Åh, oh, han nåede lige sikkert. Han er hoppet af. Hvor hopper han af hende? Snor 15. Bag bakken derovre, ja. Ja. Jeg holder øjnene åben derovre. Ja, han bliver nødt til at dø. Han har min skud. Han skylder mig. Nej, vi skal videre. Det er en blå ring, som er på vej. Jeg har ikke tid til at pisse. Jeg har endnu ikke set ham peak. Det var en vest, David. Nej, jeg har en vest, David. Hvad er det? Lille spørgsmål. Nej, men jeg har brug for en hjelm. Jeg har en 3 vest. Det er mere en rigelig. Jeg havde sgu lige glemt, at jeg havde en 8-skub på den her satan her, så det er bare... Det kan være, at de skal skifte ud med Thor. Jeg tror, vi kan holde et køtøj derinde, ikke? Gør det ikke det? Lige uge, hvem er? Det er ikke tilfældigvis. Det ved jeg ikke. Hov, oh, det kan jeg lige se. Giv mig 2 sekunder, så skal jeg lige skubbe dig. Jeg skal ikke se noget køretøj. Jo, det er det. Det er en 3-motorcykel. Den er rimelig langt ude. Nå, det er jo også bilen, ikke? Der er en Jeep længere ude. Ja, ja. Men den er skudt hul i dæk. Der mangler 2 dæk. Så. Men mindre de bare ikke har lovet den her. Nej. Jeg har en 8-skub, jeg kan se det. De mangler. De er skudt. Ja, de mangler sgu. Yep. Jeg kan godt se, hvis de ikke har lovet den. Men det har de jo heldigvis fikset. Det problem har de jo. Der holder Buggy og Darcy ved husen lige nord for os. Oh, how about that? Ah, hvor er det først der? Lige nord for os. Ja, de huser lige foran os, eller lige ved siden af os. Der holder en Darcy ved det ene og Buggy ved det andet. Jeg hugger lige den første. Der holder en Jeep nord 30 op på bakken. Det blå, det kommer nu, og det går fucking ned. Op på bakken? Hvorfor skal det gøre så ondt? Lige nord 15, 30 stykker. Hvad med at tage den der? Og jeg vil ikke have den der, hva'? Der er julen, er i gåen. Den er ødelagt. Nej, motorcyklen den er fin nok, men vi er 4 personer fra, vi er ikke 3. Åh, jamen vi kan jo bare køre op, så I ikke løber den slag. Nå ja, det ved jeg godt, men så få folk der er, så kan det ikke... Det er suicide og så... Så få motorcyklen. Der er to. Den første er, så det er jo fint. Jeg skal... I to kunne jo bare lige have kørt den, og så hoppet af den. Wait. For at tage med damage. Nu, skal jeg sgu lige have... Skal jeg sgu lige have noget energy her? Det har jeg ikke noget af. Jeg har det næsten ikke. Det ser ud til at være nogen ved jeepen derovre. Er det nogen, der? Nej, vi kører ikke. Sikker på det, Martin? Det synes jeg er en dårlig idé. Det kommer an på, hvordan det er. Langt. Er det? Hvor langt det er over der? Jamen... Synes næsten, vi burde hoppe derhen. Og hvad med den jeep? Er det den, der er udlagt? Nej, den her. Herovre med os. Der er en jeep herovre, som er fuld beskyttelse. Næsten fuld beskyttelse. Ja. Er det nogen, der er 5? Ja, den er tør for gas. Never mind. Never mind. I didn't bring any. Ej, vi vil altid tage et skud, hvis vi bare går deroppe. Hvor far han har taget den. Er det nogen af jer, der har... Jeg kan ikke det duer ikke det. Det var ikke nogen af jer, der havde fembanger skud. Så bare lige indhent os og hoppe ud af den. Jo, 30 styks. 12 styks ekstra. Ja. Kan jeg godt bruge, for jeg har næsten ingen. Go. Nej, det er sådan 2-personers bil, det der. Ja. Hvad er det? Nå, okay, men så bare, kan vi ikke bare køre frem med 2 mand? Hvad? Det er dumt på nuværende tidspunkt, at køre frem med 2 mand. Kan du noget vand? Den er for lille. Det er sikkert mere for lille. Jeg tror, det er for risikabelt. Vi skal alle sammen med, ellers skal vi ikke køre. Okay. Pas på til os venstre. Der er en ordentlig bike, de bare kan sidde og kigge på os nu, hvis de... Jeg tror faktisk, det var en der. Jeg er ikke sikker. Fuck. Jeg kan ikke se det. Jeg har ikke set noget. Jeg kan ikke se det. Jeg er bare så vi når sagtens cirklen, hvis vi ikke bliver skudt.
Nej, ja, det er et helt minut. Det tager altså... Ja, det når vi det der. Ja, hvad hedder det? Gul kvadrat, det tager en halv minut på god fod. Så. Ja, men det er bare... Jeg siger, med mindre vi bliver skudt efter og skal i cover, så når vi det sagt. Ja. Og selv der. Hey, så der er en... lige nede med det gode hus, nede bag... Vest 300. Nordøst 30 er der også en. Og vest 300. Nordøst 30? Ja, men det er meget... Ja, nede bag barrikaden ved det gule hus. Der er nogen nede i træerne herovre. Jeg kan bare ikke se dem længere. Og der er også en deep bag os. Hvad det er overfor træerne nordvest for os. Jeg ser ham ved træerne. Åh, oh, jeg blev skudt af headshot nede fra gul hus, tror jeg. Åh, oh, jeg blev skudt. Hold op til hey, er der nogen af jer, der lige Søren? Søren? Esben? Åh, oh, jeg er nede. Ja. Hvad laver I? Esben. Vi... Jamen altså, vi dør alle sammen. Og der er han. Ja. Du kan godt sidde i cover her, Esben. Ja, det kan jeg da se på jer to, hva'? Ja, fordi jeg fucking lignede ud og skød din faggot. Jeg var død i forvejen, så. Jeg skød efter ham, og Martin var død, inden han nåede herovre. Der er cover her. Der er også nogen til vores... Jamen, det var fordi, der også var nogen vest, jo. Der er en eller anden, der sagde. Jamen, de er løbet. Og det er rent i ånden. Ja, det jeg kan se, om du løb. Er der nogen? Jamen, der er det må jeg lade undskyld, en gang til. Tror jeg ved det ikke. Har I fundet dem op, eller har du healing, Martin? Vi er i gang, vi er i gang. Har du healing? Jeg har en first aid til mig selv, og en painkiller, det eneste jeg har. Hvad har then du? I am sacrificing myself for you, because I don't have a first aid. Oh well. To nede ved huset, når der er. Ja, ja. De er inde for cirkel, det er vi ikke. Det... Jeg dør lige om lidt, tror jeg. Det er nede bag den rustne bil. Satans. Bare, du kan ikke løbe opad, du skal løbe den anden vej. Den blå cirkel. Hvor er det den blå ja, cirkel. Okay. Jeg dør også nu. Hvor du den? Okay. Folk, de er for langsomme at få mig op. Det er svært. Jeg er i hvert fald sniper det nede, for jeg har nu blevet ramt.